Ønsker du at leve efter Guds vilje? Ønsker du at vide og få en idé om, hvad du skal lægge vægt på i dit liv? Så har Guds ord løsning for dig. Guds ord har en checklist, som du kan krydse af og se, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg bruge min tid til? Hvad skal jeg læse? Hvad skal jeg kigge på? Hvad skal jeg lytte til? Og en af de lister her finder vi i Filipperbrevet, det 4. kapitel, vers 8. Der det står i øvrige brødre, alt hvad der er sandt, hvad der er ædelt, og det næste, vi skal kigge på her, er, hvad det er ret. Det vil sige, hvis der er noget, der er ret, så er det også værd at bruge min tid til. Og hvad betyder det her ret? Jeg har slået det her ord op og i grundsproget på græsk, og et andet sted, som det findes, er for eksempel i Lukas evangeliet, det første kapitel, vers 6. Her er det en beskrivelse af Johannes Døbers forældre. Det var Elisabeth og Zakarias, og det står, de var begge retfærdige for Gud og levede uangribeligt efter alle Herrens bud og forskrifter. Så det her, de var begge retfærdige, det er det samme som det, der står i Filipperbrevet, at vi skal leve alt, hvad der er ret. Ret og retfærdigt. De her, de levede uangribeligt efter alle Herrens bud og forskrifter. Og spørgsmålet er, vi tænker, kan man godt det? Men jeg vil prøve at vende dig og sige på den måde, det du kigger på, og det du bruger din tid til, de film du ser, de bøger du læser, de personer som gør det, prøver de på at leve ret og retfærdigt for Gud, og uangribeligt efter alle Herrens bud? Eller bruger vi os tid og masker os i dem, der med vilje bryder Guds lov, og måske ser ned på den? Prøv at tænke efter de ting og de spil, du bruger din tid til, og de bøger, du læser. Er det det her, der er kernen i det? Og hvis det ikke er, er det så Gud, der står bag? Og hvis ikke Gud står bag, hvorfor skal vi så bruge vores tid med det, hvis vi ønsker at ligne ham og blive en del af hans rige? Så alt, hvad der er ret og hvad der er rent, det kigger vi på i morgen, hvad der er rent, men hvad der er ret. Et andet sted, vi kan finde, hvad der er ret, her er det, at Peter og Johannes, som er blevet taget til fange af de religiøse ledere, i Apostlenes Gerninger 4. kapitel, og vers 19, der står det, med Peter og Johannes svarede, døm selv, om det er rigtigt over for Gud, at adlyde jer mere end ham, men vi kan ikke lade være at tale om, hvad vi har set og hørt. Så var det rigtigt over for Gud, det vil sige, var det ret. For dem, så var det vigtigere, at de blev ved med at forkynde budskabet, som de havde fået, end at adlyde lederne, som sagde, at de ikke måtte forkynde det. Fordi at de var, ifølge Guds ord, så skulle det her forkyndes. Og selvom staten, og selvom lederne sagde, at de ikke skulle gøre det, så var det vigtigere at adlyde Gud mere end mennesker. Og det var ret, eller rigtigt over for Gud. Så igen, så får vi et punkt, vi kan bedømme de ting, vi bruger vores tid med. Er det rigtigt over for Gud? Altså, følger det Guds ord i stedet for landets lov? Selvfølgelig skal vi følge landets lov, men hvis det går imod Guds bud, så skal vi følge Guds bud i stedet for. Så det, du bruger din tid til, er det ret? Altså, er det ret og retfærdigt ifølge Guds ord? Eller masker det sig i den her verdens idé om, at det er sjovt og spændende at bryde lovene? Lyt til Guds ord i dag og bed Gud om at hjælpe dig med, hvordan du skal udføre det i praksis.